Velkommen til dette første online-kursus i serien om Google Analytics. I dette online-kursus giver vi dig først en introduktion til Google Analytics, hvorefter vi ser på, hvordan du kan bruge det til at forbedre din AdWords-annoncering økonomisk, og til sidst viser vi dig, hvordan du nemt opretter din Google Analytics-konto, så du nemt kan komme i gang med at spore dit investeringsafkast. Lad os se på, hvad Analytics egentlig kan hjælpe dig med. Her kan du se nogle eksempler på ofte stillede spørgsmål fra vores AdWords-annoncører. Hvis du ikke bruger Google Analytics eller et andet sporingsprogram, vil du ikke kunne se, hvad de besøgende på din side foretager sig. Fra din AdWords-konto ved du, hvor mange klik du har modtaget, men når det kommer til, hvad de foretog sig på dit websted, hvor længe de blev der, hvor de forlod siden osv., ved du faktisk ikke noget om. Måske er det tilfældet, at de søgeord med det højeste antal klik og den højeste CTR faktisk ikke genererer nogen omsætning på dit websted. Google Analytics giver dig en bedre indsigt i dette og kan hjælpe dig med at besvare alle disse spørgsmål. Hvad er Google Analytics så? Først og fremmest er Google Analytics en gratis, hosted webstedsanalysetjeneste, der giver dig indsigt i, hvordan de besøgende interagerer med dit websted. Med andre ord er der intet abonnementsgebyr for at bruge tjenesten, og der er ikke noget krav om, at du skal installere et program på din computer. Senere i denne præsentation viser vi dig, hvordan du skal oprette din nye konto. Det andet aspekt i Google Analytics er, at systemet indeholder et væld af oplysninger vedrørende besøgende på dit websted. Oplysningerne er fordelt på over 80 rapporter. Det er vigtigt at bemærke, at Google Analytics også giver dig mulighed for at trække data ud fra en rapport og vise den ved siden af data fra den rapport, du ser på i øjeblikket. De næste par dias viser nogle eksempler på det. Og endelig er hovedfordelen ved at bruge Google Analytics, at det vil hjælpe dig til at opnå en bedre forståelse for, hvor dine kunder kommer fra, og hvordan de interagerer med dit websted. Når vi har gennemgået grundene til, hvorfor det er en god idé at bruge Google Analytics på dit websted, ser vi på et par af de rapporter, der kan hjælpe dig med at besvare nogle af spørgsmålene omkring dit websted. Rapporten Alle trafikkilder, som du finder i kategorien trafikkilder, viser dig alle de mulige metoder, som brugere har benyttet sig af for at finde frem til dit websted. Hvis du har indgivet et mål, som f.eks. et salg, vil du kunne se, hvilke trafikkilder, der resulterer i det største antal salg eller konverteringer. Rapporten Søgeord, som du finder under trafikkilder, giver dig indsigt i, hvilke søgeord brugere har brugt til at finde dit websted. Det giver dig mulighed for at se alle de betalte og ikke betalte søgeord, som brugere anvender for at finde dit websted, og for endnu en gang at finde ud af, hvilke søgeord, der er de mest værdifulde. Og endelig kan du, ved at bruge rapporten Kanalvisualisering, få fremhævet de trin, som kunderne tager for at nå frem til din målside. På den måde kan du finde frem til, om der er flaskehalse, du skal have fjernet. Det kan fx være, at du mister mange potentielle kunder lige inden det sidste trin i købsprocessen. Nu har vi fremhævet nogle af de rapporter, du kan få gavn af i forhold til udvikling af dit websted. De næste par dias fokuserer på, hvordan du kan bruge Google Analytics til at forbedre dit investeringsafkast på AdWords. Inden vi begynder, er der et par hovedpunkter, du bør være opmærksom på, når du analyserer data. Først og fremmest skal du sikre dig, at du har fået anbragt Google Analytics-koden på hver eneste side på dit websted, så du sikrer dig, at der ikke er huller i dataindsamlingen. For det andet skal du, for at kunne vurdere dit websteds effektivitet, fremhæve på din konto, hvornår Google Analytics skal registrere en konvertering. På et websted med e-handel kunne det være den sidste side, hvor man takker for købet. Derudover bør man for detailwebsteder opsætte sporing af e-handel, så Google Analytics registrerer de præcise detaljer for hver enkelt transaktion. Det tredje hovedpunkt er at måle større dataeksempelsæt for at sikre, at du ikke bliver vildledt af abnormaliteter. Og til slut, det er en god idé at se på trends, som for eksempel hvordan dataene for denne måned ser ud sammenlignet med sidste måneds tal, frem for kun at se på absolutte data. 2 indikatorer på en kampagnes succes i AdWords er det antal klik kampagnen får og klikfrekvensen. Når man gennemgår rapporten kampagner i AdWords-afsnittet i kategorien trafikkilder, kan man se, at den kampagne, der genererer mest trafik, ikke altid er den, der står for den største del af indtjeningen. Når man gennemgår rapporten søgeordsplaceringer, kan man for hvert søgeord se, hvilken placering, der er mest profitabel. Det er ikke altid det mest fornuftige at byde efter at opnå topplaceringen. Afvisningsfrekvensen er en indikator for besøgende, der forlod dit websted uden at gå længere end til destinationssiden.
Hvis et søgeord har en afvisningsfrekvens, der er over gennemsnittet, kunne det skyldes, at kunderne kommer til en destinationsside, som de ikke forventede. Prøv for eksempel at tænke på søgeordet Apple. Det kan godt være, at du sælger æbler til engelsktalende kunder, men måske søger dine kunder i virkeligheden efter en ny computer, eller måske efter et gammelt Beatles-album. Google Analytics kan helt klart give dig et væld af oplysninger om besøgende på dit websted, som du ikke før har kunne finde frem til. I næste afsnit gennemgår vi, hvordan du kan oprette din Google Analytics-konto og linke den til din AdWords-konto. Du åbner brugergrænsefladen i Google Analytics ved at klikke på fanen Rapporter i AdWords. Hvis du ikke allerede har en Analytics-konto, skal du lade alternativ-knappen stå på standardmuligheden, opret min gratis Google Analytics-konto og klik på Fortsæt. Hvis du allerede har oprettet en uafhængig konto, bør du kunne linke de to ved at klikke på den anden valgmulighed. I det næste trin i tilmeldingsprocessen bliver du bedt om at indtaste adressen på dit websted. På dette tidspunkt anvendes automatisk kodning af destinationswebadressen, som sikrer, at besøg fra din AdWords-annoncer bliver markeret som kommende fra din AdWords-konto og ikke via naturlig søgning. Klik på linket for flere oplysninger for at få detaljerede oplysninger om, hvad dette indebærer. Klik på Fortsæt for at fortsætte til næste trin. Derefter får du vist servicevilkårene for Google Analytics. Hvis du kan acceptere dem, skal du klikke på afkrydsningsfeltet. Derefter klikker du på Opret ny konto. Derefter får du vist Analytics sporingskoden, der skal anbringes på hver eneste side af dit websted. Hvis du ikke selv skal placere koden på siderne, kan du nedenfor vælge knappen E-mail disse anvisninger for at få dem sendt til din webmaster. Når du er klar, klikker du på Gem og Afslut for at åbne din konto. Du behøver ikke at være bange for at glemme din Analytics-kode, for du kan altid vende tilbage til dette skærmbillede på et senere tidspunkt. Når du har konfigureret din Analytics-konto, er sporingskoden til alle siderne på dit websted og de data, der vises på dine profiler i din Analytics-konto, næsten færdige. Det sidste trin er at angive et mål. Du behøver ikke at være bekymret, hvis du ikke er sikker på, hvad der er et godt mål for dit websted, for vi gennemgår det mere detaljeret i den næste præsentation.